video. I dag der skal vi smage alle den her. Vi starter her er det søde, og her nu er det stærke og sure. Skal vi ikke starte med den? Jo, vi starter med den her. Det er det søde i hvert fald. Ja, det er sådan nogle... Skal vi starte med de her? Vi starter med sådan nogle her. Okay, det har du synes på. Du skal være med, du skal også smage. Jeg skal nok smage med jer. Okay. Den der lyd, ikke? Ej, så får tors på. Ej. Ej, hvad er det der? Ej, det der. Det lugter. Skal vi spise det rent? Jeg tager det startet. Lige hvad vi må ikke tage det på. Det er sådan noget... Do not eat. Okay. Hvad? Og det er sådan noget... Okay, det skal ikke... Det var fandme godt set, Filippa. Det stod jeg slet ikke. Det lugter. Prøv at se lugt. Ej, jeg tør ikke. Er I klar, piger? Ej. Ja, 3, 2, nej. Filippa. 3, 2, 1. Må jeg far smage. Ej. Ej, hvor er det her ulækkert. Ej, for Ja. Så siger vi tak for denne gang i hvert fald. ja. Det her, det er skønskål. Og det var de her fantastiske Castella cakes. Nej, jeg æder, men det er fantastisk. Ej, de var pis. Det var lidt andet. Nej, det var en lille bureaukratik her. Okay. Så blev det. Okay, nu skal vi... vi skal spise den her, og den ser så ulækker ud. Jeg synes, det er lækker ud. Det ser sådan som kanelkis. Der står Oritora. Ja. Lava bites står der. Hvad er det? Vi prøver at pakke det op, og så kommer vi tilbage igen. Okay, Så fik vi pakket dem ud nu. sådan en lille grøn en. Den dufter faktisk okay godt. Men hvad er der egentlig i? Ej, nu. Er vi klar, piger? Ja, okay. Meget sød. Ja. Meget. Ej. For sødt. For sødt. Ja. Kom her. Vi skal få den her gang. Ja, se Spør du ud, hvis det er. Den er god. Du kan godt lide den. Ja, det er dejligt. Hvad er vi så ude i nu, piger? Men hvor så ligge den her? Bare smid den her. Det er bare affald. Det er min tur. Det er Marias tur. Nej, Philips. Vi tager denne her nu. Vi tager alle de lækre ting. Fululobulobula. Kina-ting. Jeg tror, vi Det smager er Kina-ting. Ja, nu åbner Vi vender lige tilbage, når vi har pakket det ud. Så fik vi pakket dem her ud. Ej, hvor søde. De ser faktisk okay ud. Ej, hvor er de søde. Jeg ved ikke, hvad de smager af. Skål. Der er grønne udenpå, det smager ikke særlig godt. Det gør det. Ej, godt faktisk. Ej. Nå, men det der grønne, det er sådan for sødt, men det smager faktisk godt. Færdig. Meget god. Dem kunne I godt lide. Hold da op. Jeg synes også, det var lidt for søde. Det der grønne, ikke? Hvor er det min tur? Ej. Ja. Ej. Dem har jeg glædet mig til. Det er også. De er gode. Vi ses, når vi lige har pakket den op. Ej, jeg skal... Nej. Kom lige til. Må jeg pakke dem op? Dem har jeg glædet mig til. Tak i. Det er sådan nogle takkis. Og det er nogle helt nye nogen, der lige er kommet i. De dufter godt. Og de er oppe i... Ej, hvor er de store. Yes. Ej, hvor er de store. I kan lige se dem her. De er sådan... Jeg lægger dem på pose, hvis jeg kan lide. Ja. Ind i munden med en hel en. Okay, 3, 2, 1. Ja, de er gode. De er bare lidt stærke. Ej, de er gode. Dem skal vi have en mere end af. Skal I have med nogle her? Bare stærke. Ej, de er da super gode, dem her. Ej, nej, jeg kan ikke. Det kan jeg godt. Ej, de er gode. Jeg kan godt nummer 2. Og husk at se de andre 2 videoer, mig og min far, vi har lavet med takkis. Ej, de er da ikke stærke, piger, er de der? Nå, jeg tager lige 2 mere. De er rigtig gode, dem her piger. Ej, de er faktisk okay, men på en måde er de meget stærke. Så vi ses til næste. Pøj. Til næste. Næste ting, der synes jeg, vi skal tage den her. Nej, Ja, hot chicken. Det bliver godt. Jeg tænker faktisk, vi starter med den her. Vi tager den her.
Nå, Og vi kan altså ikke se mig. Gud. Nu kan man ikke se mig. Bare sæt den sådan ned sådan. Vi vender lige tilbage, når vi har pakket den ud. Ja. Okay. Så er vi tilbage igen. Ja. Og det er bare sådan en Oreo. Ja. Og de ser sådan her ud. Ej, der er regnbue inde i. Ej, jeg føler faktisk, de er for søde. Far over, den dufter alt for sødt. Ja. 3, 2, 1. Ej, jeg prøver at købe noget mælken. Ja. Det kan være, det lækkert, ja. De dufter meget, meget sødt. Kold. Hvad siger I til dem, piger? Det smager kaffe. Er de bedst, eller er Oreo bedst? De bedste. 10 ud af 10. Ej, så lad mig lige far smage den der. 10 ud af 10. Du kan også smage en. Hvad smager resten der? Det smager godt. Er det lige en okay? 10 ud af 10. Ja. 10 ud af 10. Så er det tid til næste. Hvad vil du der, piger? Der er 3 tilbage. Det er min tur. Det er Filippas tur, ja. Ja, jeg vælger. Yes. Wasabi peanut. Oh no. Det bliver spændende. Vi vender lige tilbage, når vi har pakket pakken op. Og vi er tilbage. Med, Og med wasabi peanuts. de ser altså sådan her ud. De ser okay ud. Det er spændende. Stik mig ind. Oh my god. Skal vi tage 4? Nej. Nå, jeg tager 4 så. Ej, de dufter faktisk godt. De dufter for meget. Er du klar? 3, 2, 1. Ej, det er færdigt. Jeg kan tage mere. Sådan, Karoline. Så tager vi en sammen. Okay, 3, 2. Hvad? Må jeg se dig? Nå, hvad var jeres mening så om wasabi peanuts? 0 ud af 10. 0 ud af 0. 0 ud af 0. 9 ud af 10. En træer, vil jeg give den. 0 ud af 0. Vil du have 9? 9 ud af 10. Men 10 ud af 10. Nå, næste... Ej, spøgelses på gulvet. Ja, det får du lige taget op her efter unge dame. Efter den her video. Hvis du er så nu. Nej, Karoline. Hvad er vi så ude i nu? Ej, hvor det her ulækkert. Ej, ja. No! Oh no. Nej, vi tager det, hvor vi tager. Vi vender lige tilbage, når vi har fået pakket ud. Okay, hun vælger ikke dem alligevel. Hun vælger den der stedet for. Så ja. Er du klar? Det blev sprayen. Du skal lige trykke et par gange. Nej, tryk et par gange, før der sker noget. Bare tryk. Skal jeg gøre det? Bliv ved. Skal jeg starte, eller hvad? Ja. Oh no. Og hvis jeg tager mange er den sauer? Ja, men det er ikke for mig. Filippa. Den er ikke engang sur. Nej, den er bare god, faktisk. Man kan få noget igen bagefter. Ja, må jeg få med mere? Jeg har brug for det lige, hvad? Jeg har ikke fået noget! Jeg fik ikke noget! Den kommer tilbage. Så den går lige lidt på runde. Ikke slå hinanden lige, hva'? Gør lige den god? Nå. Nej, jeg skal den. Nå. Den er vist varmt anbefales, den der. Ja, 10 ud af 10. Filippa. Så er det tid til det sidste. Nej. Og det er jeg helt sikker på, det er det bedste og det stærkeste, det her. Ej, jeg kan tage. Det bliver spændende. Og vi er tilbage med, hvad er det sidste, vi skal smage? Har du fået en, Filippa? Ja, det er helt. Jeg tager 3. Så 3, 2, 1, nu. Ja, tak. De er gode. Den er god. I hvert fald til at starte med en rigtig god. Tag med. Den smager dejligt, skat. Nej, tyk den nu. Hold op med det skab der. Det er min tredje. Og mig. Altså, de er jo slet ikke stærke. Ej, det værd. De er gode. Det er ikke så lækkert, du sidder og spytter, skat. Ja.
Hot chicken flavor. Du skal også tygge det. Du skal ikke så spille udenfor. Ej, lige det gør du simpelthen bare ikke. Altså, de smager da ikke rigtig noget af dem her, synes jeg. De er ikke stærke. Ræk mig dem. Og den video er det. Og jeg tænker gerne, at jeg vil smage. Nå, piger, hvad siger I? Siger I farvel så, eller hvad? Nej. Vi er jo færdige. Jeg har ikke taget en helt alene. Vi ses alle sammen. Vi ses alle sammen. Og husk at se de 2 andre mig og min far. Vi har lavet helt selv uden de der 2 følgehuder. Og vi laver en igen. Hej hej. Hej.